Emil Nielsen, det blev jo en meget god lørdag, gør det ikke? Hvad tænker du? Det må man sige, det var et, ja, det er en dejlig lørdag nu, solen skinner og tre point, så fed lørdag. Jeg tror også, både Jon og Nikolaj var på stadion i dag og hyggede sig. 5.259 på lægterne, der kunne juble over dig at blive helten til sidst. Hvad tænker du om hele kulissen? Jeg synes, det var fantastisk. Jeg synes, det var en sindssyg følelse, og det er det, man elsker som fodboldspiller at være på sådan en, altså i sådan en atmosfære, sådan en stadion her, og vores fans var fantastiske hele kampen igennem. Altså, det er lige mig, der, nu siger du helten, der er nogen, der lige skal putte den ind til sidst, men det er jo hele holdet, vi knokler stenhårdt, og du ser, hvordan vi smadrer ned i taklingerne, og vi knokler røven ud af bukserne for de her tre point, så det er det, jeg vil glæde mig over i dag, og så fansen af atmosfæren. Den her sejr, der var jo en hel masse omkring jo selvfølgelig. Jeg tror, vi andre er måske virkelig mere nervøse, end I selv var. Hvor vigtig er den? Der mangler selvfølgelig stadigvæk en omgang mere her i åbningsspillet. Men hvor vigtig er den sådan for selvtilliden og for troen de sidste fem? Jamen, det er selvfølgelig klart, at det er altid vigtigt at vinde kampe. Nu var det en ekstra sjov kamp, fordi det var om at lægge nummer et. Men igen, det vigtigste er næste kamp. Det vigtigste er, hvor vi ligger om fem kampe. Det her, det var en super fed kamp, super fed følelse. Også, vi får en late winner, og vi får de tre point. Men det er sgu, hvor vi står om fem kampe, og det er en kamp ad gangen. Så videre til den næste. Tak.